Hej. Prøv at se. Jumpy and Beach tæt på Pattaya. Super vejr i dag. Er du en dansker, som er gift eller bor med en asiater? Nu kan jeg kun tale for thaier, jeg kan ikke tale for andre, fordi men jeg går fra det er samme kultur. Men nu har jeg været i Thailand i 12 år, og det der med økonomi og thaier. Altså, de har en anden mentalitet. Der er selvfølgelig også rigtig mange danskere, som har svært ved at kontrollere eller styre deres penge, vil jeg hellere sige. Jeg har blandt andet været en af dem for mange år siden. Så begyndte jeg at læse en masse bøger om, hvordan jeg gjorde. Så det handler jo et eller andet sted bare om at have overskud hver måned, ikke? Så det er rimelig simpelt. Spar en masse penge, og lad være med. Spar en masse penge, og lad være med at bruge dem. Altså, forstå på den måde. Dem, du sparer op, dem investerer du, ikke? Anyway. Du har sikkert en thai-kæreste. For guds skyld, ikke lade hende styre din økonomi. Altså, det har de jo sgu aldrig lært i skolen, vel? Så det er regel nummer 1, lad være med det. Styrer du det. Regel nummer 2, lad være med at give dem hver måned. De kan slet ikke kapere det. Altså, buddhister, igen thaier, buddhister, de lever i nuet jo. De tænker ikke rigtig over, hvad de gør i morgen. Altså, de fleste, de vil jo sikkert ud og købe noget guld for det, ikke også? Det kan der heller ikke være noget i vejen for. Det vil jeg gøre, hvis det var fødselsdag og så videre, så er jeg faktisk glad for, at hun køber noget guld, fordi det kan hun jo proppe i bankboksen, eller hvad hun vil. Og hvis man kommer i dårlige tider, jamen, så kan man gå ned og sælge det og få de penge ud. Så et eller andet sted. I stedet for, at du har dem i banken, ikke også, så gør din dame glad og give en guldarmbånd eller en halskæde, eller whatever, der nu kan sælges og give dig en indtægt senere hen. Det kunne være, at I skulle have en lejlighed, eller hvad pokker, eller flytte hus, eller, og I står og mangler indskud, ikke også, så kan man jo lige damp dernede jo, og der tror jeg, det er rimelig nemt, specielt hvis du prøver det hendes navn, og sælge guld, ikke? Det er en af de ting, som jeg har haft meget succes med, det er at udbetale hver mandag. Jeg har haft et par enkelte kærester hernede, og det har været samme mønster for dem alle sammen, også for mine kammerater. De har det fuldstændig samme problem. Mange af dem er begyndt, efter jeg gav dem et råd om at udbetale hver mandag. Fordi at det er selvfølgelig noget, man lige skal hjælpe hende med. Og administrere de penge hen til mandag, ikke også? Men min for eksempel, hun er super glad, når hun kommer hen til mandag, og der er faktisk overskud på kontoen, ikke også? Fordi så er der måske, hvis det er 5.000 om ugen, jamen, så kan det være, der står 6.000 om mandagen, ikke også? Fordi der var 1.000 i overskud, og så er hun super glad. Hun har fået en succes, ikke også? Og det er jo egentlig det handler om i sidste ende. Så de ikke render og spørger om penge hele tiden, men altså, der kan jo selvfølgelig være noget i forhold til at indkøbe mad og alle de der forskellige ting, og der skal jo være lidt til det en gang om ugen også jo selvfølgelig. Men jeg håber med de her gode råd, at det hjælper mellem dig og din kæreste, kone, med økonomien. Ha' en super dag.